Yay! Wow! Koyun. Sådan. Hvor er jeg så styrende. Tæppe. Så støtter. Hvad siger du? Ja, det skal du også have opmærksomhed? Nå, altså. Så mange døtre. Så mange babies. Mhm. Mhm. Det er også. Mm. Mhm. Mhm. This is good. Can I have more? Er det for lidt? Nej, jeg tror, det er helt perfekt. Mhm. Mhm.
Hun skal have mælk. Hun skal ikke have en slice. Nej. Tror du, de har en Red Bull til dig her? Of course not. Eller. Der er... Altså, hvis vi skal vente, jeg tror bare, jeg kan tage en kaffe eller et eller andet. Ja. Så lad os gå derover. Mm. Så lad os gå derover. Vil du med? Ja. I'd like to drop you off. Okay. Det vil hun også gerne. Okay. Det hygger sig med de her sten. Der var koncerten. Det var hyggeligt. Det var en hyggelig koncert. Det var en hyggelig koncert. Ja, der var ikke så mange. Med 2 børn. I bagsædet. Og mad. Og mad. Den er ret. Det liv. Hvad er klokken? Og så kan jeg med mamma. 2:30. Ja, altså koncerten startede jo klokken 12. Så jeg havde ikke spist endnu. Og det er 2:30 nu. Jeg ligger net der og kun. Skal lige se, hvordan hun reagerer. Ja. Det dufter. Jeg kunne dufte maden inde i stuen. Det var det for lidt. Bolognese. En classic bolognese. Bolognese. Hun er så træt.
Jeg er nysgerrig med din teori om, hun bare skal græde lidt, og så sover hun. Som du selv nemlig plejer at gøre. Lille. Lille. Jeg tror med nu, at jeg aldrig lå det der græd det ud til. Nej. Det er gammeldags. Mhm. Ja, græd det ud. Ja. Jeg kan ikke gøre noget. Vi har også en datter derovre. Vi har også en datter på sengen. Og en dreng i bad. Og en dreng i bad. Lille ven. Meget udmattet baby. Ja. Hun har været træt i dag. Måske var det en hård dag i går. Ja. Ja. Abella. Abella. No, men. No. Hej. Hvad skal vi se? Frankenstein. Frankenstein. Ja. Jeg er så midt. Du er med, hvad er klokken? Oh no, 9:30. 9:30. Og hvornår spiste vi? Oh no, 6:30. Det er varmt. Did I break you? Ja. Ja. Tror du, det er okay med hende, jeg åbner vinduet? Eller fryser du? Jeg fryser lidt, men... Lille baby. Vi kan give hende en lille dyne eller et eller andet. En lille tip. Okay. Godnat. Bye bye.